Hej og velkommen til Amaze.dk's YouTube-kanal. Er du klar med det? Det skal lige siges, det er kun Markus, der filmer den her video. Jeg tager lige det fra dig. Det skal lige siges, det er kun Markus, der laver den her video i dag, fordi at, jeg sidder og redigerer noget andet. Jeg sidder lige over siden af og kan høre, hvad han siger, hvis du bagtaler mig, så kan jeg høre det. Du sidder derovre, så jeg foretaler dig. Sådan. Okay. Vi ses. Nej. Nå. Ja, det var Emil. Det var mit æble, det her. Nå, jeg har tænkt mig at prøve at lave en video, hvor jeg spiser salmiak og citron. Nej, ikke, jo, citronsyre er det nok, eller så er det æblesyre. Jeg er ikke helt sikker, men det smager næsten det samme. Nå, jeg tror jeg starter med salmiakken. Jeg har den her. Der er rimelig meget i. Nå, skal jeg det var det. Jeg tager kun en lille smule, fordi det er pisse stærkt. Okay. Sådan der. Jeg kan lige se det. Det er lige meget. Godt. Der har vi også salmiakken her. Hvis vi kan spise den. 3, 2, 1. Så spiller ud. Det har jeg aldrig gjort. Hvor er han begyndt nu? Hvad er det? Hvorfor er du ikke med det her? Du er duel. Shit. Jeg er ikke dum, Markus. Ja. Jeg skal gøre rent bagefter. Det sidder på min mund. Fy for helvede. Det var lidt stærkere, end jeg regnede med. Puha. Hold da kæft, mand. Okay. Så skal jeg lige rode op her. Jeg har fået noget citronsyre, eller æblesyre, eller et eller andet her. Jeg tror ikke, jeg tager så meget. Efter hvad der skete med det der salmiak. Hold da kæft, mand. Så kan jeg tage en lille bitte smule. Hvilken vi se. Jeg er også lige der. Nå. Prøv. 3, 2, 1. Det er surt! Også efter jeg har taget det der citronsyre. Ikke prøv det. Altså, I kan ikke prøve det derhjemme. Det er en dårlig idé. Eller I må godt, jeg er ligeglad, men bare lad være. Fy for helvede. Men det var også, da jeg tog den her salmiaksyre, så, eller salmiak, hvad hedder den? Salmiakpulver. Og så tog syren bagefter, så blev det ekstra sur, fordi jeg tog det der stærk. Så, ja, det var bare det, tror jeg. Og lige æble. Nej, bare ikke. Det var bare chill. Tak fordi I lyttede med i den her video. Og vi ses bare i næste. Hej.